Hej, og velkommen til den her video. Jeg skal lige mine et træ, fordi Splatoons ændrede Epic kommentering der fucking beskrivelsen. Ja. Jeg håber I ved den her Let's Play og Minecraft. Så snart vi er nok træ, og jeg spiller med en fucking god til park. Så synes jeg ikke det er så nice. Oops. Oh my god. Så først er mit spray. Okay, så gør vi sådan. Okay. Og ja. Så går vi bare i gang. Okay. Og det kommer ikke til at blive særlig stort igen. Godt nok til at op i. Men jeg kan bare alle mine pæk-videoer. Nej, det er ikke pæk-videoer. Jeg må godt lige tage det lækker lidt. Men altså, kan jeg godt gøre det lidt. Så er det en testpakke. Ja, så får det ikke tænkt. Ja, men det bliver en let's play på Cross Person, tror jeg. Det var fucking meget. Så kan jeg også se min money. Jeg håber I kan se den. Ja, så kan jeg se ranks. Det er ranksene. Så går det bare med 3. Undskyld, hvis I kan høre med baggrunden. Jeg tror jeg ikke kan. Jo, det kan jeg også. Det må jeg så lige tage, fordi det er lige min mor og hendes venner, der taler, tror jeg. Ja, det er det. Og I vil lige så godt gætte, hvad jeg hedder, hvis I har set mine videoer. Der er en video, der er set 32 gange, og det er jeg fandme glad for. Altså 32 mennesker. Og jeg startede min YouTube-account for uge siden allerede. Og for 32, som der ser min video. Altså, tror jeg sætter den ned til 500 subscriber, så spiser jeg 1 kilo bacon sammen med min ven. Glæder jeg til det? Så glæder jeg så meget til det. Så putter vi facecam på, så kan I se os. Det kan også godt være, jeg laver en video med siger, at jeg spiser 1 kilo bacon, og selvom jeg har gjort det, kan vi også lige tale om, hvad min computer hedder. Så kan I se, så kan I høre, hvad mus jeg også har, hvad jeg spiller med. Den er bare
Pet Moves. Nej. Jo, det er det. Jeg ved ikke, hvad det er for en Pet Moves. Så det får jeg jo at vide, den video der. Okay. Måske er den lidt kedelig nu, men... Altså, hvis jeg laggede i de andre videoer, det er fordi, at jeg har fundet ud af, hvorfor jeg laggede så meget. Det var fordi, jeg havde mit FPS helt nede på 3. Og så her. Video settings. Det hjælper virkelig meget. Ultimate. Okay, den kan ikke holde til Ultimate. Lave off. Okay, så nu lægger jeg ikke. Nej, jeg lægger ikke. Okay, ja. Men det bliver så let's play server. Sorry for den her larm. Kæft. Nej, det gider jeg ikke sige til min mor. Ja, den her video her kommer til at handle om mine og 3 ranked up. For den her plot her bliver bedre. Jeg laver sådan cirka 7 videoer let's play her. Så ja. Jeg skal også kun lave 5 videoer. Men jeg er rigtig glad for at 32 subscribers. Det er sgu stort. For mig. Og jeg lagger så meget. Lagger jeg fucking min skid. Fordi jeg fandt ud af, hvordan jeg ikke lagger. Og så... Hvad skal vi snakke om? Men ja, altså... Når jeg kommer til at spise bacon, jeg ved ikke, om jeg kan klare det. Jeg tror ikke. Men jeg håber, jeg kan gøre, hvis der er nogen, der tror på, at jeg kan, så bliver det jo lidt bedre for en. My god. Ja. Klok er 2. Nå, 3. Ja. Spørg lige hernede. Og mit for... Nå, der er noget. Men ja. Jeg tror det her, det var slutningen på vores let's play. Eller hold nu din. Det er starten på vores let's play. Det bliver så 8 minutter. Det skal jeg være glad for. Jeg kan ikke optage så lang tid, fordi jeg skal snakke fraps. Så kan jeg optage 1 time og 50 minutter. Så ja, vi ses i dejlige fans.